Vi skal tegne 5 brikker, fordi der er 5 der. Hvis der står 6, skal vi tegne 6 brikker. Og nu står der 5, så tegner vi 5 brikker. 1, 2, 3, 4, 5. Så skal vi uddele 100 på de 5 brikker. Vi starter med at udgive 10 til hver brik. Men hvis du så stopper en periode, du kan Så siger vi heroppe 5 gange 10 lige med 50. Grunden til, at vi skriver det deroppe, det er fordi, nu har vi taget 10 ned dernede. Ja, skal du klare det, Nikolaj? Nu uddeler vi 5 til hver. Sådan der. Og så skriver vi 5 gange 5 lige med 25. Og så siger vi 50 plus 25 minus 100 er lige med 75. Så prøver vi at putte 15 mere på. Og 25, som det her nede giver, plus 75, som vi har fået hernede, er lige med 100. Nu skal vi så regne de her sammen. Hvad giver det? Det giver 10 plus 5 plus 5 er lige med 20.